I de her tider, det ved ikke, hvordan I har det, det har jeg det, når man ser, at regeringen kommer med en målsætning på 70%, og man er ansat i en stor teknologivirksomhed, så sætter man sig tilbage og så siger, okay, hvis det er målet, hvad kan man så pege på af løsninger? Det er svært at finde noget og blive rigtig positiv over. Så derfor vil jeg bruge de første minutter af mit indlæg på at gøre jer rigtig positiv, at vi kan løse det her, og vi har en mulighed for at løse det. Så min påstand er, at fremtiden den er lysere, end du tror. Og hvorfor tror jeg på, at fremtiden er lysere, end du tror? Det er fordi, at vi kan skabe overflod. Der er en amerikaner, jeg vil opfordre alle til at følge ham. Han hedder Peter Diamantis. Det var ham, der var med til at stifte Singularity University. Det, som Singularity University peger på, det er, at vi kan skabe overflod. Altså, vi kan skabe en verden, hvor vi er 10 milliarder mennesker. Flere bliver vi nemlig ikke. Og så er der mad og drikke og varme osv. til alle. Og alle kan komme til uddannelse, og det bliver et rigtig godt sted at være. Faktisk lever vi i den bedste tid nogensinde på den her jord. Det glemmer vi bare indimellem. Og hvorfor gør vi det? Jamen, det gør vi jo, fordi at digitaliseringen er på vej. Og hvad er det, der sker i de her år? Og digitalisering er jo mange ting, men det, jeg fokuserer på at se lige om et øjeblik, det er, at vi får adgang til utrolig hurtig computerkraft og utrolig meget af det. Og hvis vi bruger det rigtigt, så kan det hjælpe os med at designe og bruge den her verden, hvor vi bliver også på energisiden, bliver for meget fluktuerende energikilde, også meget fluktuerende forbrug. Det kan vi bruge. De her faktorer, som kommer ind, som sammen med computerkraften gør, at vi har en dobbelteffekt, eller en trippeleffekt, eller en firegangeneffekt på de her ting. Det, der samstemmende gør, når de nu er her, og de kommer, det er jo så, at de vil skabe nye forretningsområder, de vil skabe et nyt økosystem for, hvordan vi skal handle med hinanden på jorden. Og for at I kan forstå udstrækningen af det, jeg nu står og siger her, så har jeg taget den her med for at sige, at det er måske lidt svært at læse på afstand, men det, der sker, det er så antallet af computerkraft, vi har til rådighed på jorden. Så i 2023, der har vi lige så meget computerkraft til rådighed, som vi har i alle hjerner på alle insekter, som vi har på den her jord. Så kan I godt gætte, hvad der sker i 2050, når der er afbildet et menneske her. For i 2050, der vil vi have lige så meget computerkraft på jorden tilgængelig, som vi har i alle vores hjerner i 2050, hvor vi når de 8 milliarder. Og det er jo en fed tankegang. At vi har lige så meget hjernekapacitet i computerverdenen, som vi har i hovederne på os, der sidder her og andre. Er det skræmmende? Nej, det er et faktum. Sådan, det skal man forholde sig til. Sådan vil verden være. En anden ting, og det er jo så der, hvor vi nærmer jer langsomt dagens emne, det er så, at vi får også adgangen til uendelig meget energi. Og det var jo for år tilbage, da man sagde, hvis man da sagde, at man fik adgang til uendelig meget energi, så betød det samtidig også, at man var frosset med energien. At man brugte mere energi, vi udledte mere CO2. Hvis nu al energi bliver renewable, så kan vi jo bruge alt det, vi skal bruge. Så er der ikke noget dårligt ved at bruge energi. Det er en vigtig tanke og også en pointe, faktisk. En anden ting, som slet ikke er diskuteret i Danmark endnu, det kan undre lidt, det er jo, at LED-lys kan bruges til at få planter til at gro. Amazons stifter Jeff Bezos har investeret $250 millioner i en virksomhed i Californien i de her dage, som uden for Walmart kan du købe friske salat, som er avlet inden for en uges tid med LED-lys. Det betyder jo, og det er jo egentlig min pointe med den slide her, det er jo, at vi kan brødføde hele verden. Vi kan leve under Sahara, hvis vi har adgang til vand der, og så kan vi leve et godt liv med sollys og energi og konvertering til planter og til føde. Så her er vi i dag, og hvordan kommer vi så hen til et CO2-frit samfund, og hvad er det for nogle håndtag, vi har at rykke i, set fra vores side? Sådan så det ud. Nu tog jeg den her med fra Klimarådet i 2019. I kan se, det er så Danmark, ikke hele verden, det er kun Danmark. Og I kan se, at energisektoren har flyttet sig i forhold til udgangspunktet i 1990. Men der er masser af ting, blandt andet på transportsiden, kan I se, som Hans også var inde på, så går den forkerte vej. Vi kommer ikke hurtigt nok til mål. Og der er en masse ting, der skal gøres. Så for det, vi er i gang med, og ikke kun os, men hvis vi vil den her CO2-omstilling, så er vi jo i gang med at elektrificere samfundet. Og hvad er det så, vi skal elektrificere? Jamen, det er stort set det hele. Det starter med, vi skal, som jeg var inde på, vi skal elektrificere transporten, vi skal busserne, vi skal elektrificere al togdrift, både regionalt og internationalt. Vi skal have elektrificeret vores færger, og vi skal også i en vis udstrækning have elektrificeret vores fly.
Og vi skal have elektrificeret vores bygninger. De skal laves om til at være energieffektive, og de skal elopvarmes. Hvordan gør man alt det her? Opvarmning af bygninger, der har vi i Siemens tænkt over det. For næsten 30 år siden, der lavede vi varmepumper, store elektriske varmepumper i Sverige, i en tid før de gik på atomkraft. Det bliver i øjeblikket i Danmark overvejet flere fjernvarmeværker at skifte til fjernvarmepumper. Vi kommer til at lancere her om en måneds tid en 10 megawatt fjernvarmepumpe. Men det der ideen med fjernvarmepumpen, det er så, hvis man putter en krone ind, så får man for 3 kroner varme ud. Og fjernvarmepumpen har de også de egenskaber, at den kan tage havvinden om natten, når vi ikke tænder for lyset, og så kan den konvertere det til varme, som vi kan gemme i fjernvarmesystemet. 100% renewable fjernvarme. Det er tanken, det er målet. Det er set før. Det her, det er ikke rocket science. Det er en teknologi, der allerede er her i dag. En anden ting, vi skal, det er, vi skal have transportsektoren. Så tog jeg nogle billeder med, hvad sker der i øjeblikket i Skandinavien. Her kan I se et samarbejde, vi har med Scania, hvor der er en 40 km lang strækning, hvor lastbiler i princippet kører som elektriske tog under en pantograf. Nede til venstre ser nogle færger, vi har elektrificeret i Norge, indenrigsfærge, som sejler 100% på batterier. Øverst til højre ser I en prototype af det anlæg, vi i øjeblikket er ved at stille op i København for Movia, hvor vi lader busstander, eller lader busserne på nogle standere. I første omgang bliver det i Tingbjerg, og så bliver det udbygget til hele København. Og nederst til højre ser I så Adria-skibet i Hamburg, hvor man så har power to shore, altså hvor man forsyner skibet, når det ligger til kaj fra landsiden med renewable energy, i stedet for at de lader dieselen køre. Så der er masser af ting her, vi allerede i dag kan gå i gang med. North Sea Hub, det synes jeg er noget af det smukkeste, der er lavet i nyere tid. Det er Energinet og Tenet og National Grid i England, som er gået sammen om det her, den her drøm om at udnytte al den vind, der er i Nordsøen i det såkaldte North Sea Hub. Det er i størrelsen over 30 terawatt-timer, vi kan høste derude. Det vil sige, at vi vil så blive en af de store energinationer igen. Ideen er så at konvertere energien ud på øen, enten gå videre til at tage den ind som brint, eller ved sønderdel vand derude, eller også konvertere den allerede derude til ammoniak, altså udnytte, at 80% af luften er kvælstof, og så konvertere til ammoniak. Kæmpestort projekt, der er sat i gang. En anden ting, der kører, som alle taler om, det er power to X, altså hvordan konverterer vi elektrisk energi til en gasform. Og det er så drømmen, det er den drøm, vi har, at vi med overskudsenergien her også kan hjælpe transportsektoren. Og hvis det lykkes, det her eksperiment, at komme derover til, jamen så er de 70% inden for rækkevidde. Og det er det første stadie af den her udvikling. Vi så det med solcellerne, vi har set det med batterierne, vi så det pris på vindenergi. Det vil falde med tiden efterhånden, som der opstår en industri, og konkurrencen begynder at virke. Igen et forsøg på at vise en vej hertil, at det her kan godt lade sig gøre. Vi har faktisk redskaberne. En anden ting, der er vigtigt, og jeg tror, Hans var inde på det også, det er 40% af det energiforbrug, vi har i Danmark, det sker i bygninger. Derfor er bygninger jo, og det her er noget, vi alle sammen kan hjælpe til med. I Danmark har vi jo Rockwool og andre, som hjælper med isolering. Vi har nu været ude her med et koncept, vi kalder ESCO, hvor vi så siger til en kommune, skulle vi ikke kigge på 10 af jeres skoler, få styr på ventilationen og på varmen, og så overvåge det centralt fra Ballerup, hvor vi har sådan et overvågningscenter. Og så skifter vi alle vinduer og alle døre og energirenoverer jeres ventilation og varmeanlæg. Det kunne være med noget fra Siemens. Og så lover vi, at det betaler sig tilbage over 10 år. Hvis det ikke gør, så betaler vi forskellen som Siemens. Og det er jo rigtig sådan en win-win-sag. Alle synes, det er rigtig godt. Hvor mange i Danmark har så gjort det? Ja, det er 20 kommuner. Så også her er der også, vi siger, at vi vil gøre det, men gør vi det? Energirenoverer vi hurtigt nok? 3% af vores bygningsmasse bliver udskiftet hvert år. Kun 3%. Det er et kæmpe efterslæb, vi har her. Hvis vi vil den her CO2-neutralitet. Så det her er min pointe. Hvis jeg skulle vise vejene til de 70%, så vil jeg sige, at vi skal elektrificere fjernvarmesektoren. Det tror man er godt i gang med. Vi skal elektrificere transportsektoren, der hvor vi kan komme afsted med det. Vi skal bygge videre med sol- og vindkraft, det er vi nødt til. Den eneste vej ud af det her, det er mere renewable energy for Danmark, hvis vi vil nå den her. Og vi skal energirenovere vores bygninger. Det ser jeg som de første, og det er alle sammen håndtag, vi kan starte i morgen. Det er ikke noget, vi skal vente på. Der er ikke nogen, der ikke ved, hvilke teknologier, der skal sættes ind her.
Det er bare med at komme i gang. Tak for opmærksomheden.